Kære handicappede venner, mit navn er Hans Møllegaard, og jeg er formand for afdelingen for Rehab Golf i Roskilde Golfklub. Jeg er selv senioranskadet og fandt ud af via internettet, at Rehab Golf i Tyskland blev brugt meget som en effektiv måde at genoptræne seniorskadede personer, og jeg kan lige bevise, for cirka 25 år siden fik jeg en blodprop i hjernen og blev lammet i venstre side, men som I kan se, så fungerer det mere eller mindre i dag. Rehab-golfen i Roskilde Golfklub er blevet en stor succes, takket være stor velvilje fra klubbens side. Der er for eksempel blevet etableret 8 handicap-parkeringspladser, som bliver flittigt brugt. Og de personer, der ikke selv kører bil, ankommer til klubben på for eksempel Christiania Bikes eller med flextrafik. Gennem diverse donationer har vi gennem årene fået opbygget en flåde på 13 golfscootere, så også de personer, der ikke kan gå, kan få mulighed for at spille golf. Vi mødes hver fredag kl. 9.30 hele sæsonen, så længe vejret tillader. Der startes med, at man varmer op på driving range, hvorefter der er grundstart på vores par 3 bane, der igen velvilligt fra klubbens side er blokeret fra kl. 10 til 13 til Rehab Golfen hver fredag. Ja, men det er... Der er ingen, der siger, at det skal være nemt. Ja. Jeg blev ramt af blodprop i december 2015, og var ved genoptræning inde på Center for Hjerneskade. Der så jeg en annonce for Rehab Golfen i Roskilde. Det virker fuldstændig urealistisk for mig, at jeg kunne det, men hjælperen hjalp mig, og efterhånden gik det bedre fysisk og mentalt. Efter 3 år er jeg nu blevet klubmester og danmarksmester i Rehab Golf, og jeg spiller på den store bane også nogle gange, og vi kører på elscooter der, men jeg elsker at gå med de andre på banen, den lille bane, om fredagen alligevel. Nye spillere starter på vores indspilsbane, hvor der er etableret 6 små huller, så de får en fornemmelse af, hvad golf det er. Efterhånden, når de kan begynde at ramme bolden rimeligt, kommer de med over på par 3-banen, som også er en stor udfordring. Hjælperne er med på banen og hjælper med at udskifte blandt andet en krykstok med diverse jern til bolden op, hvis det er for svært, og også tage den op af hullet.
Det bemærkes, at stort set alle vores spillere er født højrehåndede, og næsten alle spiller med én hånd, hvoraf de 10 på grund af deres højrelammelse spiller med venstre, hvilket også kan lade sig gøre. For som en af dem har sagt, hvor der er en vilje, er der en vej. Vi har nu så mange medlemmer af vores Rehab Golf, at vi er tæt på at være fyldt helt op. Så der er nu blevet etableret samarbejde med Hjerneskadeforeningen og Dansk Handicapforbund for at få det udbygget til andre klubber i hele landet. I det vi mener, der er et stort behov for dette. Det kan blandt andet oplyses, at der på tiden er ca. 120.000 personer i Danmark, der har fået en blodprop i hjernen med deraf følgende lammelse og eventuelt afasi. Når vi er færdige med at spille golf, og her er det lige meget, hvor mange med huller man kan nå at spille, så er der socialt samvær i klubhuset over en øl med videre. Det er meget vigtigt, måske endnu vigtigere end spillet, for her udveksles der mange fælles erfaringer ved denne sociale sammenkomst. Det bliver skjult kamera, så jeg ikke helt skjult.